Lad være at tro, at der er noget, der hedder billigt lys. De folk, der snakker på den måde, de sælger i virkeligheden surrogater, ligesom rødvin, lavet på æbler og stikkelsbær. Tænk hellere på, i gamle dage, hvor meget fint og minutiøst arbejde de kunne lave, filigranarbejde og urmagerværk og så videre, ved lyset fra en enkelt flamme. Der ligger naturligvis en fidus, en reklamefidus i det med at snakke om billigt lys. I virkeligheden bruger vi mere og mere strøm til det lys, vi har. Vi får ikke et billigere lys. Vi bruger flere penge til lys i dag end nogensinde før. Men der ligger også en gammel drøm hos teknikeren om at forvandle nat til dag. Jeg tror, at den drøm er forkert og ukunstnerisk. Vi kan ikke undvære døgnets rytme, og jeg vil meget nødig opleve, at nat bliver forvandlet til dag. Der er en sammenhæng imellem det kunstige lys og dagslyset, som jeg ikke tror, man er opmærksom på. Solen går jo i en bane, fra den står op kl. 6 om morgenen, til den står på sit højeste kl. 12, og til den går ned igen kl. 6 om aftenen ved jævndøgn. Solens bane giver ikke bare et billede af lysstyrken fra 0 ved solopgang til maksimum kl. 12 middag. Den er også et billede på lysets kvalitet. Et kvarter efter solens opgang svarer lyset til kultruslampens bløde, varme, rødlige, svage lys. En time efter svarer det til metaltruslampens koldere, stærkere lys, og 2 timer efter svarer det til den moderne gasfyldte lampes endnu koldere, endnu stærkere lys. Det nye er, at vi fra 3 timer efter til kl. 12 middag har fået et ganske vist dårligt surrogat på dagslyset, nemlig lysstofrøret, som gør, at vi kan efterligne hele denne del af skalaen. Det kunstige lys skal simpelthen være i familie med det kommende og gående dagslys. En vinterdag, hvor dæmringen og skumringen næsten mødes midt på dagen, kan man have lyset tændt døgnet rundt. Men det skal naturligvis ikke være et lysstofrør, som er i familie med lyset på en sommerdag kl. 12 middag. Kig ud i haven en vinterdag med sne, når vor herre har rullet lysstuen ud. Man får lyst til at lave sine rum sådan, med mørke vægge, mørk loft og lyst gulv. Prøv en gang at se en lampe mod mørk væg. Så skal der ikke ret meget lys i den for at give formen, men man behøver heller ikke ret meget lys for at se ved den. Prøv så at se den samme lampe mod en lys væg. Så kan man ganske vist sætte meget mere lys i den, men man behøver også meget mere lys for at se de samme ting. Vinteren er ikke noget at samle på, det ved jeg godt, men det er nu alligevel en dejlig tid for en gammel lampist, som lever af mørke. Dagslyset slipper aldrig fri af det rødlige solnedgangsskær, som vi gerne vil have i stuens lys, og som bålet har. Menneskets første lampe. Bålet har brændt over vores dumhed og genialitet i lange tider, og har beskyttet os og givet sikkerhed, varme og lys, fra solen gik ned til den stod op. Og lyset fra bålet kommer nedefra, som fra sneen i haven eller fra lyseduen i gamle dage under lampen. Det samme lys bruger man på teatret for at tage næseskyggerne væk og gøre folk smukke. Derfor skal man bruge lyse gulve og hænge lyset lavt. Ja, det var ud fra den slags tanker, at jeg i sin tid konstruerede BH-lampen i 1925. Dengang havde man ordentlige glødelamper. De så ud omtrent som denne her. Den er nu forspejlet, det er en moderne lampe, men der var ikke spejlbilleder i den. Det var tråden, der gav lyset og ikke andet. Nu har fabrikanterne i mellemtiden standardiseret glødelampen, så det er blevet sådan en fast lavnsbolle. Og for at komme af med spejlbillederne har man indvendigt materet den, og resultatet er, at man ikke kan lave virkelige lampekonstruktioner. Jeg vil vise, hvordan den oprindelige lampe, pH-lampe, var konstrueret. Den så sådan ud i snit, her kan man se det. Og det der skete var altså, at glødelampen forandrede sig fra kun at sende lys herudfra til at sende sådan en pyramide af lys op i et spejlbillede, og dermed forandrede hele forholdet. Men jeg vil gerne have mørke og tænde lampen. Her har vi et snit igennem den gamle BH-lampe. Glødelampen står i skåret ud i silhuet her, og her ligger altså glødetråden. I gamle dage havde man kun lyset fra den, og derfor kunne man lave
BH-lampe, som den dengang var. Vi byggede dengang på det, man kalder visirlinjer. Det er disse linjer her, som går fra overkanten af den ene skærm og til underkanten af den foregående skærm. Og sådan gør det hele vejen igennem. Fra overkanten af den skærm til underkanten af den skærm. Derved opnår vi ligesom ved et visir i gamle dage, at pilene ikke kan trænge ind i øjet, altså lysets pile her ikke kan trænge ind i øjet. Her ser vi den gamle BH-lampe med hvide skærme. Hvis den er rigtig indstillet, det vil sige, hvis pæren sidder på den rette plads, så må der ikke komme noget direkte lys ud, og det vises her i højre side. Visirlinjerne er overholdt, det vil sige, at lyset kan ikke komme forbi her, og det må give en lille skygge på enden af hver skærm her. I venstre side er vist, hvordan den forkerte indstilling er, hvis lampen sidder for højt, så kommer der lys ud her. Imellem mellemskærmen og overskærmen kommer der en kile lys ud her. Imellem underskærmen og mellemskærmen kommer der en anden kile lys ud. Og mellem bundskærmen og underskærmen kommer der en tredje kile lys ud her. Ja, det her er altså en kapitulation over for glødelampeindustrien, den nye PH5. Den indeholder de samme skærme som den gamle, nemlig den der, som hedder overskærmen før, og mellemskærmen og underskærmen. Til lige der kommet en topskærm på her, og der er kommet nogle små latterlige med indskudte skærme. Det er for at gøre det ligegyldigt, hvor glødelampen sidder. Der er ingen indstilling, den kan sidde, hvor den vil. Den kan have, hvad størrelsen vil, hvis den bare kan rummes i systemet. Den sidder i et hus heroppe, som for øvrigt er malet rødt indvendigt for at give en lille smule farve på lyset. Og alle visirlinjerne går til et fast punkt på begge sider af dette hus, fordi glødelampen, den moderne glødelampe, jo også lyser op i halsen, så ved man nøjagtigt, at derfra og dertil, længere kan den ikke komme til at lyse glødelampen, end til det hus, den er puttet op i. Og resten af fastlavnsbollen, den lyser så ud på skærmene. Farven på oversiden af hovedskærmen er i og for sig underordnet. Men hvis man farver lampehuset og den ene side af de små indskudskærme og bundskærmen i røde og blå farver, så retter man en anden fejl ved den moderne glødelampe og forstærker det røde og det blå lys. Hvorfor fanden har de blinde bogholdere, som kalder sig lysteknikere, aldrig nogensinde for alvor beskæftiget sig med lysets farve? Det er dog det, der giver livet og lyset rigdom. Jeg har haft meget glæde af, at jeg i sin tid startede som maler. Jeg var 16 år, det var 1910, og jeg opdagede